Oh my God. Wow. Godmorgen. I dag, der meningen, jeg skulle stå op klokken 8. Men jeg kunne ikke sove i går aftes, fordi jeg har fucket min døgnrytme helt op. Så jeg faldt først i sov klokken sådan noget 2. Så det var meningen, ja, jeg skulle op klokken 8, men nu er jeg lige drukket den til en 10. Jeg tænkte at lave en vlog i dag. Ikke fordi der skal noget spændende, men bare fordi jeg ikke rigtig har noget at lave. Jeg er færdiguddannet og har været ude at rejse her de sidste halve års tid. Så nu leder jeg efter job. Og det betyder så, at jeg søger bare job, så laver jeg ikke så meget andet. Så jeg tænker... Hvis jeg måske laver lidt vlogs en gang imellem, så kan jeg komme ned og sidde ved min computer og rent faktisk lave noget. Så det er lidt planen. Jeg tænker bare, at jeg tager med på en... What I do in a day. Wow. Skal vi lige sige godmorgen til min søde kaninus, som er i frikending i løbet af dagen, og så er han inden om natten, fordi han er på mit værelse, og jeg kan ikke sove, hvis han løber rundt. Så, men ja, skal vi lige sige godmorgen til ham, og lukke ham ud og give ham noget morgenmad, og starte dagen ud. Godmorgen, Ulla. Nej. Hej, Mami. Sådan. Escaper. Hej, Cody. Nu er jeg kommet hjem fra workout, så nu tænker jeg lige, at jeg skal rydde op på mit værelse, og så efter det, så går jeg i gang med at sende nogle ansøgninger, og så måske jeg skal ind og spille lidt, måske. Ja, men ja, kan I lige få en timelapse af mig, der rydder op? Jeg har lige fået ryddet lidt op, så det ser fint ud. Så nu skal jeg ud og arbejde. Fedt. Sådan nogle ansøgninger på engelsk, så nu skal jeg lige have skrevet det hele mine ansøgninger på engelsk. Ja, så tager det lidt længere tid, men sådan er det. Så er der større chance for, at jeg får jobbet. Wish me luck. Og lige så en kaffe. Klokken er 11:45. Og nu skal vi i gang med at skrive. Min ansøgning op til engelsk, og nu tror jeg, at jeg er ved at få noget mad, for nu klokken 1. Og så skal jeg lige have min far til at læse det igennem, bare lige for en sikkerheds skyld. Så skal jeg have noget food, og så skal jeg lige sende de her afsted, og så må vi lige se, hvad der så kommer til at ske. Den er fin. Nu skal I lige se, hvordan Cody, han, min hund, sådan angriber lidt ind og sætter sig ovenpå. Au, en, og han gerne vil æse. Nej, nå! No. Ja,
hvis jeg vil så. So now I have finished work. Og jeg skal hjem til min kæreste her. Det ved jeg ikke, det må jeg lige finde ud af, hvornår jeg skal hjem til ham. Men jeg har lige noget tid endnu, så jeg ved ikke. Jeg overvejer måske lige at gå ind og spille lidt. Så tror jeg, gør, pakker lige sammen. Ja, kan jeg tage derhjem. Hvorfor det? Så har jeg både været i det.